Goddag og velkommen. Jeg hedder Han Katrine, og jeg er til daglig professor på, hej, på Institut for Læring og Filosofi, som er det, I besøger nu. Og vi, jeg er leder af den uddannelse, der hedder MOX. Vi har, jeg vil lave sådan en tradition hvert år, hvor vi rigtig gerne vil fortælle noget om, hvad vi laver og hvad vi kan øh, til jer. Øh, så derfor har vi sådan et arrangement hvert år. Det er andet år, vi har det i år. Hvor vi kobler sådan små faglige indlæg med øh, en introduktion til vores moc som er en relativt ny uddannelse, den kører nu, øh, som er en master i samskabelse og capacity building. Og det er jo sådan nogle hitord, hvor man ser, hvad er det nu lige det er. Ja, det er det så sådan set ikke rigtig nogen, der ved. Uh, vi vil prøve at nærmere os det i år, eller i, i dag, men det der med at samskabe, det er noget, vi alle sammen lige pludselig skal i den offentlige sektor, hvor sådan kommer det nu fra. Det er det, vi vil snakke om i dag. Så rigtig, rigtig hjertelig velkommen. Vi er så glade for at se jer. Og i morgen, der tager vi til København øh, og holder det samme oplæg. Så tusind tak, fordi I er kommet. Jeg håber, vi får nogle rigtig gode timer, hvor I får noget øh, fagligt med hjem. Øh, jeg, der bare er her for at komme og lytte, og det er helt i orden. Og jer, der tænker, at læse videre på MOX-uddannelsen, jeg lige tænker, det kunne jeg saft hus godt tænke mig at høre noget mere om. Øh, I alle sammen lige hjertelig velkommen. Det er sådan... At omkring 1985, der begynder vi i den offentlige sektor at få New Public Management flyvende ind. Kommer lige så stille. Hvordan mærker vi det? Vi mærker det på den måde, at vi skal til at måle alting. Vi skal til at dokumentere. Vi får sådan en dokumentarisk praksis. Ja, der kommer fra sygehusene, I ved, lige pludselig så får vi frit sygehusvalg. Det er også en del af det her. Vi udliciterer ting til det private, osv. osv. Og, og der er nogle englænder, der hedder Dixon Hood. Det er dem, der siger, det her, det vil redde den offentlige sektor. Vi kan ikke have, at vi har medarbejdere i den offentlige sektor, som sådan set mere eller mindre selv styrer, hvad de selv laver. Så vi bliver nødt til at stille dem til ansvar ved hjælp af målinger, eller det, der hedder accountability. Og Dixon hud, de er meget ihærdige. Så skete der det for 3-4 år siden, da Dixon Hood lavet en undersøgelse af, hvordan havde New Public Management virket, de britiske økonomer. Og så skrev de ud. Vi er kede af, det. det har ikke givet en bedre offentlig sektor. Og det er jo helt forrygende, at man har et forvaltningsinstrument, som har evaluering af de udførende led, boende i sig men man har bare glemt at evaluere forvaltningsinstrumentet. I politikken der var der tre forvaltningschefer fra ministeriet, som stillede sig op og sagde, undskyld, undskyld, undskyld. Vi promoverede det her. Og sådan sker det altid, hver gang vi har en ny styringstrend, der kommer som en bølge, så afløses at den anden anden som følge af en kritik. Og det, det har afløst nu, public management, det hedder med et overordnet begreb, New Public Governance. Og New Public Governance, den opstiller nogle andre opskrifter. Den kommer med nogle nye opskrifter. En af opskrifterne er Co-Production eller Co-Creation, som også hedder samskabelse. En anden, en anden del af opskrifterne i New Public Governance, det er inddragelse. Interorganisatorisk er brugerne, forældre, hvis man har med dem at gøre, samarbejdspartnere osv. Nemlig at man ko-producere løsningerne, sådan man får alle de forskellige perspektiver med ind. En tredje ting, som kommer meget, meget skarpt, det er evaluering. Og det er vel opmærket selv Hvor vi i New Public Management har haft fokus på output. Alt det, der kan tælles som måles og Hvor mange patienter er der? Hvor lang tid ligger det i sengen? Hvor mange er der i klassen? Hvor mange øh, er der? Og så videre, så videre. Så får vi nu fokus på at måle effekterne hvad sker der hos dem, vi prøver at hjælpe med et eller andet? Hvad enten de er patient, eller om de er døvblinde, eller om de er, de er ofre, eller hvad det nu er. Hvad er det, der sker med dem? Det fokus, det flytter sig fra output det der kan tælles som til effekter, og det gør det straks vanskeligere. Vi har lige fået en ny dagtilbudsreform. Nogle af jer vil kende den, for der er et krav om evaluering og et krav om inddragelse af børnene i effektevalueringerne. Og det kommer det, der kommer, det hedder co-evaluation. Vi skal til at evaluere også kollaborativt i samarbejde. Vi skal inddrage alle interessenterne. Så det er sådan, at når der kommer sådan et styringsredskab, så har den en hel masse af opskrifter, som så kommer ud, og rigtig tit så bruger vi ordene, og så står vi derude og tænker, pas, hvad lige, hvad lige det betyder. Det er noget af det, vi vil prøve at komme ind under, nedenunder i dag, og som vi rent faktisk bruger en hel uddannelse til at komme nedenunder. Men vi vil prøve at give jer nogle øh, smagsprøver, og det her det er så altså lige øh, min velkomst suppleret med det begreb, der hedder capacity building. Fordi det vi i vores forskningsgruppe siger, os der kører uddannelsen, det er, det er jo ikke nok, at vi samskaber. Det skal jo føre til noget. Og så har vi grebet et nyt begreb, som I vil komme til at høre mere og mere, ikke fordi vi har grebet det, men fordi det er det, der hedder capacity building. Og capacity building, det tager udgangspunkt i, at mennesket grundlæggende er kompetent på sit eget liv og en ressource for fællesskabet. En bæredygtig samfundsudvikling forudsætter inddrag til deltagelse og ejerskab. Forskellige mennesker har forskellige udgangspunkter, men de kan saftsuse med altid et eller andet, man kan bruge, bruge som en styrke. Det kan I jo genkende fra samskabelse. Det er jo det hele samskabelsesfilosofien, der egentlig er bærer af den her capacity buildings tankegang. Øh, og capacity building er ikke noget nyt begreb. Det er et rigtig gammelt begreb, som man har brugt i FN for eksempel i mange år, hvis man skulle bygge en vej ned i Tanzania. Så handlede det ikke bare om at få vejen. Så handlede det om, at man samtidig lærte dem, man arbejdede sammen med, selv at planlægge en vej. Selv at tage beslutninger om, hvad man gør. Selv at inddrage lokalbefolkning. Selv at lave forundersøgelserne osv. osv. Så det ligger i det der kapacitetbildningsbegreb, som er tæt koblet op på samskabelse, det er, at vi skal øge kontinuerligt aktiviteter, der kontinuerligt forøger organisationens evne til at nå dens mål gennem human resource mobilisering og positiv forandring. Altså, organisationer, de skal ikke længere have at vide en masse performancekriterier op i toppen, som vi skulle i New Public Management. Næ, organisationer, de skal arbejde human processing orienteret, sådan at man hele tiden styrker organisationens evne til omstilling, til forskellige mål. Der sker noget nyt, lad os tage det ind, osv. videre. Men det ligger også i det, en individuel capacity building, som handler om, at hver og en af jer, har en slutbruger. Det er nemlig det, der sker. Her er det, at der bliver fokus på slutbrugeren, og det vil sige dem, vi er til for. For mit vedkommende er det studerende. For nogens vedkommende er det nogen, der bliver rådgivet efter, at de har været udsat for overfald, for andre er slutbrugeren barnet hen i børnehaven. Så vi får fokus på slutbrugeren, hvor vi i outputmålinger, mens man rigtig meget har fokus på os selv, leverer vi det, vi skal Får vi de, de karakterer, de skal have, så, videre, så så får vi fokus på capacity building hos slutbrugeren. Og det handler om, at hver gang vi er i kontakt med en slutbruger, så skal man være opmærksom på, kan jeg være med til at øge dine evner til at nå dine egne mål. Kan I følge mig i det? Så vi skal ikke længere diktere og sige, hvad vi skal. Vi skal lave individuelle løsninger, der får den medkommende, vi står overfor, til at rejse sig efter så godt man nu kan. Nogen kan jo være så handicappet, at man kan sige, jamen vi får dem aldrig til at gå, men vi kan måske lære dem at acceptere, at de ikke kan gå, og så køre sindssygt stærkt i kørestol, eller whatever det måtte være, sådan at deres mobilitet øges. Så i den der new public governance trend, som vi har nu, der, der har vi altså to ting. Vi har et fokus på slutbrugeren, og fokus på at samskabe, og så har har vi fokus på, at vi skal capacity både i organisationer og den enkelte. Og det vil Jacob og jeg sige lidt om nu. Det blev en lang indledning. Skal lige have ind til? Jacob, hjælp. Det første, jeg vil sige noget om, det er, hvordan opstår vaner og rutiner. Fordi vaner og rutiner i organisationen er sådan set den væsentligste forhindring for en capacity -bilde. Det er, at der er nogle eksisterende vaner og rutiner, som vi skal have flyttet. Og de vaner og rutiner, det er da ikke, fordi medarbejderne er udulige, eller fordi de er dumme, eller fordi de ikke vil høre efter. Det er, fordi de er veltrænede i at leve op til performancekriterier. Og så har de selvfølgelig haft en autonomi, hvor de kunne have haft fokus på slutbrugeren, og det er der mange, der allerede har, og som er rigtig dygtige til. Så vil vi kigge på, hvad er egentlig samskabende og samskabs- og til sidst, Hvordan honorerer vi kravet om evalueringskultur? Hvordan gør vi i praksis? Det er de tre små retter, vi vil prøve at servere for jer. Og så håber vi, I tager bare tre pointer med hjem. Så er vi så er vi glade. Det første, jeg vil tage udgangspunkt i, det er det der med vandrene og rutinerne. Der vil jeg tage en lille bitte sekvens fra verdens første bog. Det hedder Den samskabte virkelighed af Børger og Lokmann som studenterne synes er tung at komme igennem. Og det der altid er da altid mit mål, når jeg står og underviser, det er at få dem til at elske den bog, for det er den bedste bog, der findes i hele verden. Og det vil jeg give jer en skefuld af nu. Det vi gør i organisationer, det er alle organisationer gør, det er, at vi har typifikationer. Der er nogle ting, vi gør. I kender godt, nogle af jer vil kende, Altså første gang, jeg kom hjem til mine svigerforældre, og de ikke fik anden juleaften, så var det ikke juleaften for mig, fordi der får man an. Alle organisationer, de har noget mand, noget man gør i sin organisation, og som er med til at styre den organisatoriske adfærd. Ikke sådan, at der er nogen, der står og pisker en med ens mand, men at der er noget, vi gør her i vores organisationer. Og det der mand, det er det, der er med til, at det er svært for organisationer og overskride deres egen handlinger og deres måder at arbejde på. Og Bøcker og Lokman, de forklarer det sådan. To individer mødes, det kan være fredag og Robinson Crusoe, de mødes. Og så øh, g g går der en øh, situation i gang, der foregår en situation, som ikke er institutionelt defineret, det betyder på jævn jysk. man ved ikke på forhånd, hvad der skal ske, når de to mødes. Så var Robinson Crusoe, han var ude efter, og så kommer han tilbage med en, øh, en hjort. Og så henter han et eller andet, han kan gå i orden i. Øh, A ser, hvad B foretager sig. Og så tænker Freda, jeg tager lige og sætter en gryde over. Nu er han gået ud, nu kommer han nok hjem med noget. Så sætter jeg lige en gryde over. Og ved gentagende handlinger, så bliver handlingerne typificeret. Det er det samme, der sker, når der kommer en ny medarbejder i jeres organisation. Spørg dem de første to måneder, hvad de ser. Fordi der ser de nemlig alt det, de ikke ser resten af deres liv i den organisation. Fordi der har de fået typificeret handlingerne så meget, at de kan se de klogeste mennesker i hele verden. Det er dem, der lige kommer ind i en organisation og siger, hov, det var da pudsigt. Og nogle gange, så tør de at sige, kunne man ikke? Ved du hvad? Det har vi prøvet. Det vi plejer, det er og det er det, vi gør her. Og det er jo i virkeligheden på jævn lys, det bør man kalder en handlinger. Det er det, vi gør i vores organisation. Og man påtager sig så stille og roligt i organisation og roller over for hinanden. Nu skal man tro, det var et skuespil, at Jacob han springer op og ordner slide. Det er det ikke. Det er fordi den rolle, har Jakob påtaget øh, påtager sig. Jeg påtager mig så nogle andre roller over for Jakob, og det gør man i alle organisationer. Så man ved ligesom i en organisation, at det er smart, fordi man ved nogen, nogen, hvor man har hinanden. Så kommer der nogle gange nogen, gang, nogen find og gør noget helt andet og bryder sådan en rolle og laver noget larm i organisationen. Ikke også? Og der kan man risikere at blive sat på plads og sige, prøv at du, det gør vi sgu ikke her, du. Nå, okay, jamen, så trækker jeg mig tilbage. Det der sker over tid, det er, at vandet er typificerede handlinger, som bliver til roller og interaktionen mellem A og B, den bliver den forudsigelig. Vi ved lige nøjagtigt, hvad vi gør i her i organisationen, når vi kommer, hvem der har hvilke roller og der etableres nogle rutiner, som vi kunne gentages. Og rutiner er smart. Rutiner er rigtig smart, fordi hvis vi hver gang vi kommer ind i et rum, tænk, hvad er det her for noget? Hvad skal den må bruges til? Så vil, vi, så vil vi blive sindssyge. Og så er det også, når vi er i organisationer. Det er smart at have nogle roller og nogle rutiner, fordi man kan vide, hvordan man skal agere. Samtidig så er det dem, der kan bremse for forandring. Det er dem, der kan stoppe forandring. Dem, der kan forandring det kunne så ligge i, at der kom nogle andre. Men nu siger vi, at fredag og Robinson Crusoe er en mand og en dame, og de, de får så nogle børn. Den institutionelle orden, som var i sin vorten hos A og B, den overleveres til de andre. I har sikkert alle sammen hørt, sagt da I var unge, jeg vil aldrig sige sådan som min far, han siger, det må du ikke, fordi jeg siger det. Og på en eller anden mærkelig måde, så sker der det, at ens forældres ord, når man selv for børn, de kommer ud af munden på en. Og man kan godt få det sådan, åh, oh, for silen, hvad skete der lige der? Det er, fordi man overlever syntibificeringer til sine børn. Og det gør man helt automatisk. Når børnene så spørger, hvorfor må jeg ikke det? Så siger man, og sådan er det bare. Og det er også det, vi gør i organisationer. Vi laver typificeringer, som gør, at vi bliver fastholdt i, at sådan som det ser ud, typificeringer objektiveres, og de kommer til at fremstå som yderligere og uomgængelige kendskanning. Sådan er det bare. Det hedder i Bøger og Lockmans sprog en objektivering. Vi laver sandheden. I vil sikkert alle sammen kunne sidde og tænke, hold da op, vi har mange sandheder i vores organisation, som vi godt kunne flytte lidt på typificeringer for karakterer af fakticitet, altså sådan er det, og så etablerer man kontrolmekanismer i en organisation. Altså for eksempel herinde på universitetet, der må man ikke sige, øh, det vil jeg da pisse på. Sådan nogle ord bruger vi ikke her. Dem kunne man godt bruge i en anden sammenhæng, hvor man siger, Når man sådan snakker man i den sammenhæng. At man, laver, man får et sprog, som er med til at bære, Hov, nu falder I, I helt i søvn dernede bag i. Nej, det tror jeg ikke. Ja, det er jo ikke det tekniske, der trykker os. Man får etableret det, der hedder en generaliseret anden i det her sprog. Man har et mand. Hvad er det, vi gør i vores organisation? Der opstår det, der hedder en institutionel orden. I kan alle sammen, hvis I fik tid til det, og jeg sagde til at jeg prøv at beskrive tre træk med jeres institutionelle orden, som er typisk der, hvor I kommer fra, så vi kunne gøre det lynhurtigt. Der var det rigtig sjovt, da hvis I går hjem herfra, sætter jeg sammen med fire kollegaer og så forklarer dem det, jeg lige har forklaret jer, så siger, skulle vi prøve sammen lige at beskrive tre træk i vores institutionelle orden? I vil nok blive enige om nogle ting, andre ting vil slet ikke være enige om. Fordi at man har forskellige perceptioner af, hvordan organisationen øh, ser ud. Øhm. Men der kan, godt, der kan godt opstå revner og sprækker i organisationer i den institutionelle orden. For hvis der ikke kunne opstå revner og sprækker, så kunne vi ikke ændre noget som helst. Aldrig. Lægen holdes inde i lægestanden og kvaksalverne udenfor i nedenstående bruges den viden på en anden måde. Altså, her siger man, at vi har en læge, han er inde i lægestanden. Så kommer der et regering for eksempel og vedtager. Vi må godt øh, skrive receptet ud på cannabis. Det skaber en kæmpe diskussion, og med hvorfor? Det er fordi, det rører grundlæggende ved lægens rolle hvor vi siger, at det randomiserede, kontrollerede forsøg er det, der afgør, om en læge er en læge, og hvad en læge kan. Nu kommer der saftsus med nogen, og så siger, at vi gør noget andet. Og lige så snart der kommer nogen og punkterer rollerne, og en revner og sprække, en rigtig stor revne og sprække, det er Dixon hund der kommer og siger, New Public Management, der står NPM, der skal stå NPM, der skal stå NPM, New Public Management det virkede ikke. Det er en af de helt store revner og sprækker, der kommer nu som forandring, og som kommer til at stå i strategidokumenter osv. Der skal etableres et nyt vidensforråd, der skal ske en legitimering. Jeg har været ude og holde oplæg om sammenskab, så mange siger, at ja, ja, det er gammel vin på nye flasker. Det, det, det har vi bare det har vi prøvet før. Og det er jo tit en forsvarsmekanisme og sige, det er gammel vin på nye flasker. Men hvis det er gammel vin på nye flasker, så skal lederen sige, fedt, så er der nogle typologier, nogle institutionelle ordninger, jeg ikke behøver at ændre, fordi så skal vi bare have fundet den gamle vin på de nye flasker frem i forhold til at arbejde med samskabelse. Samskabelse, som er det nye vidensforråd, der skal etableres, det kan også skabe konflikter, interessekonflikter, i forhold til, hvordan arbejder vi med det her? Hvad er det at arbejde i relation til brugerne osv. osv.? Og så er det allervigtigste. Det, der er det største problem i forhold til den forandring, det er, at der opstår hybrider. Jeg vil ved med nogle af jer, I kan sidde ved et mødebord i løbet af en time og sige, høre, Lige sagt, vi skal have evidens for, at det virker, og så skal vi lige have udfyldt det her skema, så ministeriet de kan få deres målingskrav, samtidig med at vi skal huske sammenskabet med borgerne. Det er tre paradigmer. I, vi har i spil på det her møde. Altså tre forskellige måder at styre den offentlige sektor på. Den evidensbaserede tilgang, new public management, hvor vi måler, og samskabelse. Og det er derfor, det er så svært at få fat på det her begreb. Det er fordi, vi har hybrider og organisationsopskrifter inde i organisationen. Det, der er rigtig vigtigt, hvis man skal lede, det er at og også være i det, det er, at man kan kende forskel på de hybrider og så sige, hvornår er det, vi har gang i det ene, og hvornår er det, vi har gang i det andet. Nogle, nogle af, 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 hybriderne vil lige så stille blive nedtonet og udfaset, mens andre de vil vinde. Mange af jer kan, kan godt mærke, at det der det skal være evidensbaseret. Det siger vi ikke så tit, som vi gjorde bare for fem år siden. Nu siger vi i stedet for samskabelse. Politiet de skulle før udskrive 180.000 bøder i løbet af et år. De får rundt som sindssyg i Julemånen og udskriver bøder. Så siger de, ej, vi dropper det måltal, fordi at vi skal have dem ned til grænsen. De må selv prioritere at kunne være fleksible. På rigtig mange områder opgives måltallene. Det er et, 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 et billede på, at samskabet begynder at tage lige så stille over for den, altså fra New Public Managements tilgangen Men rigtig mange steder er det også fastholdt. Altså måleregimerne. Det skaber enorm forvirring derude i det udførende led. Fordi hvad er det? Hvornår er det? Hvornår sådan er det, at man gør det rigtigt? Og noget af det er faktisk direkte, øh, faktisk direkte modstridende. Samskabelse kræver nye roller, at medarbejderne får nye roller, at frontmedarbejderne får nye roller. Vi har nye roller, vi har roller som skal udføres inden for et bestemt kodex for at blive socialt accepteret. Nu har vi en konkurrence om, hvem der kan samskabe mest, hvem der kan lave det bedste projekt, hvem der kan sige de fine store osv. Fordi vi vil rigtig gerne påtage os de nye roller. Hvorfor vil vi det? Fordi vi alle sammen gerne vil være dygtige. Vi vil gerne være med på beatet. Jakob vil fortælle jer lige om lidt, at samskabelse, det har ikke nogen entydig definition. Det gør det jo ikke nemmere, kan man sige, at øh, samskabe. Roller er, ty er typer er i en bestemt kontekst, og ved at spille roller, som internaliseres, så tager individet del i den sociale verden. Rolleændringen kontrollerer udøverne, og rollerne repræsenterer den institutionelle orden, og den institutionelle ordens funktioner og opretholdelse af et bestemt sprog. Og nu skifter rollerne nu skifter det der mulighedsrum, som Jacob vil sige noget om, det får en anden karakter. Frontmedarbejdernes mulighedsrum, det skifter karakter lige nu. Og det kan man selv udnytte mere eller mindre. Noget af det, der arbejdes meget med, eller en del med, vil jeg lige vise her til sidst, og som vi også arbejder med på uddannelsen, og det, sker, det er det sjovt. Der var faktisk nogen, som blev voldsomt følelsesmæssigt berørt af det her skema, som jeg opfattede som fuldstændig neutralt, øh, da vi arbejdede med det. Nogle havde det sådan lidt, men det kan jeg slet ikke. Men mange af jer kender det begreb, der hedder Single Loop Learning. Altså, vi retter fejl, og vi gør. Så har vi det, der hedder Second Double loop, loop Learning, som hedder, nej, vi skal også se det fra, en, fra et brugerperspektiv nu, kommer der et nyt læringsbegreb, der hedder triple loop learning. Og triple loop learning, det skal jeg vise jer med den her uh, immunity map. Uh, og giver lige et lille eksempel. Uh, om I en kommune i går, hvor de faktisk arbejder med det. Og det er bare også for at vise jer på uddannelsen, at der er også sådan konkrete redskaber. Det her det er en chef. Han vil gerne udvikle at være til stede, frem for at han gør. Det er sikkert mange af længere. vi har så travlt, vi gør noget hele tiden, men vi er ikke så meget til stede. Han vil gerne udvikle at være. Det man så gør i den her immunity to change schema, det er at så sige, men jeg har svært ved at gøre det, jeg vil. Jeg har svært ved, ved, den her forandring, fordi jeg plejer at gøre tingene på en bestemt måde. Hvad sådan er det, jeg gør i stedet? Jeg kommer med hurtige løsninger. Jeg vil gerne gøre en forskel, så jeg opsøger situationer, hvor jeg kan gøre en forskel. Jeg lytter ikke altid til at tage stilling, man skulle dele med næsten tro, det var mig, der havde lavet det der i en fart. Så siger man, prøv at høre, frem for at kritisere dig selv, frem for at kritisere din organisation, for man kan også bruge det her på organisationen. så prøv at komme ned og kigge på, jamen, hvad er det, der konkurrerer, hvad er det, du konkurrerer med som person? Hvad er det, du konkurrerer med, Jamen, jeg vil gerne være en held, og jeg vil gerne være uundværlig. Og så er vi også nede, kan man sige, hvor det skraber lidt i følelserne. Det er det med, at man kommer bag om, hvad er det egentlig, der gør, at min adfærd den er, som jeg er. Kan I se, vi skal derned for at opløse typificeringen. Det er det, vi gør. Og så kommer vi endnu mere om og så siger, hvad er the big assumptions? Og det er det, der hedder triple loop learning. Det er at få fat i de store linjer, jeg vil ikke føle mig tilfreds, hvis jeg ikke er den bedste. Jeg kan ikke se, at det vil kunne fungere på andre måder for mig. Kan I, kan I forstå det der med, at man går helt ned og går bag om, hvad er det egentlig, der styrer mig i min hverdag? På studiet, der var der to, de diskuterede, at den ene øh, vil gerne, efter, I ved godt, hvis man er spist, så vil hun gerne gøre køkkenet fuldstændig rent. Den anden, hun er ligeglad. Hun sagde, ej, det kan sgu stå, jeg sætter mig ind, og så videre, så videre. Og de prøvede at lave den her. Hvorfor gør vi egentlig det, vi gør? Og de nåede frem til, at den ene havde den big assumptions. Hvis mit køkken ikke er clean, så er jeg en dårlig mor. Og en dårlig mor i familien. Den anden havde den big assumptions. Jeg går oprømme mod min mor, fordi hun har altid lært mig, at jeg skal rydde op, når vi er med at spise. Det gider jeg ikke. Kan I se, det er samme situation, men der er to forskellige, hvad skal vi sige, grundlæggende antagelser, der ligger nede bag det, man gør. Nu har jeg brugt et, sådan et individeksempel, men det kan man også gøre. Man kan også lave det her på organisationer, hvor man ligesom går ind og kigger i sin organisation. Hvad er det, vi gerne vil her i vores organisation? Prøv, hvis I gør det, tag fat på det ufarlige først. Noget, der er helt ufarligt. Hvad er det egentlig, vi gør, når Øh, forældrene kommer ind af døren om morgenen, hvis man er i en daginstitution. Hvad vil vi egentlig gerne gøre, når forældrene kommer ind af døren, og vi er i en daginstitution? Hvad er det, vi gør i stedet for? Hvad er det, vi konkurrerer med? Jamen, vi konkurrerer med at der er nogle andre børn der er derinde, og så kommer der nogen derude og så videre, så videre. Og hvad er så den big assumptions? Det er at jeg har bare brug for lige om morgenen at sidde lige så stille og det her er lov til, for eksempel. Kan I følge mig i det? Og så var en, der hedder? Jeg synes, jeg skal stå parat, så forældrene kan se mig, når jeg kommer ind ad døren, fordi de selvfølgelig er de så modtaget. Ideen er, at vi laver triple loop learning, hvor vi kommer nedenunder det, vi gør i organisationer. Tesen er, at den eneste måde, vi kan opløse typologier institutionelle ordner på, det er, at vi laver Triple Loop Learning og Big Assumptions. I går var jeg som sagt ude i en kommune, hvor de kan ikke det her, men hvor de arbejdede ret systematisk med at komme nedenunder i forhold til samskabelse selvfølgelig. Hvordan er det, vi kommer til at samskabe? Vi har en phd studerende hun har lavet en undersøgelse af det her. Hun siger, at en af samskabelse i forhold til handicappede. Det er rigtig, rigtig svært, det er, at vi har en big samtidens, der hedder, at vi er deres ven, og vi er deres primære omsorgsperson. Det er det, vi skal være. Vi skal ikke... Capacity building bliver enormt svært, når man synes, at man er den primære omsorgsperson, og at det er den, man har. Hun har nogle super gode billeder af, hvor sådan et bofællesskab, hvor der står en, en medarbejder og laver mad, og så står dem, der er i bofællesskabet, de står sådan rundt omkring. Kigger på det, hun laver. Og man tænker, at det er samskabelse. Det næste billede, vores kollega har taget, det er, at hun går rundt og serverer for dem. Fordi hun har en big assumption, der hedder, jeg skal være tjener for de her mennesker, for de kan ingenting selv. Det er kun mig, der kan. Hvis hun ikke kommer ned og får fat i den typologi, så bliver hun ved med at være tjene resten af sit liv, og så bliver der ikke så meget individuel capacity building.